snakke med dig. Ja? Jeg har hørt, du er sammen med Andreas. Ja. Hvorfor da? Du ved godt, det er min ekskæreste, Nana. Ja, men altså, vi er jo bare venner. Bare venner. Jeg har hørt, jeg kysset. Måske en gang kom vi til det. Kom til det. Undskyld. Det er ikke nogen undskyldning, Nana. Nej, det ved jeg også. Nana, du ved godt, man ikke er sammen med veninders ekskærester. Undskyld. Og ikke bedste veninders ekskærester. Nej. Tænk, jeg burde sige det til dig. Ja, jeg ved det godt. Tænk, du ikke bare vidste det. Undskyld. Jeg ved ikke, om du kan gøre det godt igen. Jeg kan ikke det der. Det går ikke. Jamen Det går ikke. hør nu her. Ja. Amanda! Amanda! Hallo? Hallo? Er der alarm på strømmen? Ja, jeg har en venter, der går op. Ja, SB Gymnasium. Lige herovre ved stationen. Ja, skynd jer. Tak. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. My flawless shadow is haunting me. It chases me all the way up to the hill with the lilac trees. I look down from the hill and I see a silver lake, and imagine that this is the last time my heart breaks. 'Cause I am helpless without you. Nana! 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 Kom her. Kom her, Nana. Kom her. Jeg har aldrig